Silje, jeg tænkte på noget. Er du min lektier? For jeg vil smadre dig ned i mit bord og lave dig hele natten. Silje? Hvad så? Har du sat dig et bjerg sukker på det fandme en sød røv, du har? Silje, hvor er jeg glad for, at jeg skiller over, så jeg kan sige to af dig. Det var bevidst skiller, jeg er ikke så skiller der. Vil du se, hvordan jeg rigtig er skiller? Men jeg har sådan en sygdom. Dronning Margrethe har det også lidt flex. Er klar? Kan se, det går derop? Ja, men det er jo ikke meget. Jo, det er ret meget. Det er nok. Det er nok.